Hvordan booker jeg en lektion i Nordvestjysk Golfklub? Jeg starter med at trykke på lektioner i Golfbox. Gå til ProPlanner. Og vælg pro-træner Jimmy. Så kan vi vælge en 20 minutters lektion eller en 20 minutters lektion med Trackman. Begge to koster 125 kroner. Vi kan også vælge en gratis lektion. Den kan kun bruges en gang. Hvis du har købt et værdikort, så trækker det 125 kroner fra dit værdikort, hver gang du bestiller en lektion. Nu vil jeg bestille en 20 minutter lektion med Trackman. Og så vælger vi dato. Det er sådan torsdag den 6. juni. Klokken 13:30. Og hvis jeg har et klippekort, så trækker den automatisk 125 kroner derfra. Så trykker jeg bestil. Jeg har læst og accepteret. Og du kan vælge at betale med kort eller MobilePay.